til Forsvarsfortællinger, hvor du kommer helt tæt på dem, der gennem årene har været udsendt af Danmark til krig, kriser og katastrofer. I denne episode møder du Christian Juel Rasmussen, co-founder ved virksomheden Grey Freak og tidligere soldat. Du kommer til at høre ham fortælle om at blive udsendt som ung til både Afghanistan og Kosovo, og hvordan militæret har formet ham som person. Og du var også mellem de to udsendelser, at Christian startede Grey Freak, midt under det store økonomiske krak i 2008, hvilket gjorde det svært at låne penge til at vokse virksomheden. Og til slut fortæller han også om, hvordan han bruger sine erfaringer fra sin militær karriere i måden, han driver virksomheden på i dag. Din vært er mig, Jakob Slot og velkommen til. Min navn er Christian Rasmussen, og dagligt er jeg medejer af Grejfræk.dk. Øh, jeg er 36 år gammel og øh, har været med af eje i de sidste 14 år. Øh, en webbutik, jeg startede sammen med min folkeskolekammerat øh, Kasper, tilbage dengang jeg var øh, soldat. Øh, og efter min tid i, i forsvaret, har jeg så også taget et, en uddannelse til øh, ingeniør. Jeg øh, er en uddannet maskiningeniør. Og så har jeg en overbygning af øh, forretningsøkonomi øh, på, på Aarhus Universitet. Så det er sådan lige sådan helt kort om, om mig. Men øh, altså nu sidder jeg lige her på, de, på jeres øh, hjemmeside og tænker, jeg kan lige prøve at beskrive, hvad det er, I, øh, I sælger, men øh, det synes jeg også, lige, du selv skal have lov til. Hvad er det, I fokuserer på primært hos øh, GrafRig? Jamen altså, i, i dag er vi, har vi skabt sådan lidt et udlevelsesunivers, hvor vi har fokus på øh, militær, jagt og outdoor, og så det, der sådan binder de tre øh, elementer sammen. Det vil sige, uanset om du er professionel øh, bruger af udstyr, det kan være som soldat, politimand, sikkerhedsvagt, dørmand og lignende, eller om du bruger naturen og det uden som din, din hobby øh, i form af jagt, vandreture, øh, taltur osv., så prøver vi at binde det sammen på en øh, på, på platform. Det, det startede jo med militærudstyret øh, på det tidspunkt, hvor jeg selv var soldat, og øh, så har det egentlig gået gå stille og roligt over i øh, i og til sidst også jagtudstyr, øh, så vi har de, de tre ben øh, at stå på. Perfekt. Jamen lad os lad os skrue, skrue tid lidt, øh, lidt tilbage til din øh, militære karriere. Altså hvordan husker du den og hvordan har militæret formet dig som person? Jamen altså når jeg tænker tilbage, det er jo vel det del år siden jeg startede jo i øh, Dragon Regiment i, ment, i øh, august 2006. Så jeg var lige vi er kommet fra at gå ud af gymnasiet der i juni måned, og så er sommerferie, så startede jeg som KBU værteklægtig der i august 2006, og det, det synes jeg, når jeg tænker tilbage på det, og de år, efterfølgende år, så synes jeg, at det har været en enorm fed øh, oplevelse. Altså, jeg er enormt glad for, at jeg tog ind til Forsøg. jo oprindeligt, så var min tanke, at jeg skulle bare ind og have fire måneders værnepligt. Jeg vidste ikke, hvad jeg ville efter gymnasiet. Øh, jeg vidste, at jeg ville læse et eller andet på et tidspunkt, men jeg havde brug for lige at, at holde nogle sabbatår. og så har min, min familie jeg har en lidt en tradition for at, have, have, øh, at være forsvaret. Jeg har en morfar, der er gammel øh, sikkerhedschef ved efterretningstjenesten Han var Aborig Sløgland. tilbage i 80'erne eller sådan noget, 90'erne. Øh, og, og har jo hørt mange historier, og øh, var også ved i Jylland regiment i rigtig mange år, inden han kom over på kastellet og arbejde. Så jeg har jo hørt rigtig mange sådan, militære historier fra, min især min morfar. Øh, mm. Så derfor skulle jeg jo selvfølgelig også til Jylland Dagonerhæmmet. Men så kom jeg jo ind som ernægtig, og så kunne jeg godt mærke, at det, det fangede mig faktisk en, en lille smule. Og øh, så var der jo de her H hru kontrakter hvor man kunne. Øh forlænge efter værnbækken, så blev man konstant elev i, i 8 måneder, og så kunne man blive udsendt bagefter. Og det synes jeg også lød rigtig spændende. Um, så det, det meldte jeg mig til, og så, ja, min første udsendelse var så til, til Kosovo i, uh, i 2007. Det var så et år senere, ikke? August 2007. Mm -hmm. um, og så kom vi jo til Kosovo uh, med, med Jyster som som første udsendelse og det, det var også en en vild øh, oplevelse at, at blive udsendt første gang det var, det var selvfølgelig ikke øh, på det samme tidspunkt for der havde i Danmark jo også øh, missioner i Irak og Afghanistan så så det var selvfølgelig ikke en lige så øh, en en lige så øh, hvad skal man sige, øh, vild øh, mission som som man de andre steder man man kunne komme ind men var det alligevel for der at stå og og i et andet land pludselig at være udsendt som soldat Jamen, det, det, det var... Øh, altså, det var faktisk... Øh, det, altså, det, det, var faktisk ret vildt øh, at stå der, fordi... Jeg, hvad har jeg været på det? Som jeg har været 21 år gammel eller sådan noget. Da jeg kom til Kosovo. Og lige blevet udnævnt konstabel sådan... Øh, altså, målet inden afrejse, ikke? Og så kommer man ja. derned. Altså, jeg ved godt, vi har trænet til det hjemme i Danmark. Og øvet alle mulige scenarier. Og vi vidste jo godt, hvad vi skulle ned til. Og... Øh, og hvad vi gik ind til, at vi skulle ned, og vi var, vi var en fredsbevarende styrke, øh, og vi, vi kørte rundt i, i lette køretøjer, upanserede køretøjer, vi gik, vi gik aldrig med vores, øh, med vores sikkerhedsudrustning, det lå bare øh, bag i, køretøjerne, så, så, vi vidste godt, det var noget blødere mission, end, en, hmm. end i Argentina. Øh, men, men det at, at skal udsendes, og være væk 6 øh, seks måneder, og, og egentlig at have ansvaret for at være med til at opretholde fred og stabilitet i, i et fremmed land, det, det, var alligevel øh, det, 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 var alligevel ret vildt egentlig, når man først kom derned. Øh, men det blev, altså, det var også virkelig, virkelig spændende at være med til og få lov til og øh, ligesom på en eller anden måde gøre en, en lille bitte, bitte forskel. Øh, så, så det, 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 tiltalte mig øh, rigtig meget. Men hvad med hverdagen dernede? Hvordan øh, oplevede du den? Jamen, man kommer ret hurtigt ind i en rytme, og der er jo også faste rutiner, og øh, øh, på en måde begynder det at blive et lidt et, et, ja, altså, man har faste vagter, faste rutiner og patruljer, og man skal ud og køre, og, og så har man egentlig et, et liv i, i lejren ved siden af med, hvor man jo egentlig slapper af, træner, løber, Øh, så videre, at vi lige holder sig i over os øh, Men ja, så, så synes jeg, at det, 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 det var faktisk. Øh, det, altså, det var egentlig på en måde øh, egentlig bare øh, en god tid. Øh, jeg, mange gode kammerater, jeg var udsat med. Øh, mm. Og spændende og lærerigt, Også det at, at, egentlig at prøve at bruge nogle af sine sin færdigheder som soldat. Jeg ved godt, når man er soldat, så træner man jo primært til øh, kampsituationer, og, øh, og det var der, der jo ikke nogen af i, i Kosovo. Øh, men, men, der var stadig en, der er også hele den der del med at, tage ud og snakke med civilbefolkningen, øh, besøge landsbyer, skoler, og, øh, det, det, er jo også en del af det at være soldat. At det er jo ikke, øh, hvad hedder det, kampsituationer og det hele. Så, mm. så, så, det var egentlig en, en anden side, og, øh, og så ligesom, ja, jeg synes, jeg blev en, egentlig en bedre soldat af det, at man sådan kommer hele vejen rundt. Efter Kosovo vil Christian gerne fortsætte i militæret og søge ind ved kampvogne i Jyske Dragonregimentet med henblik på at blive udsendt til Afghanistan i 2009. En verden til forskel sammenlignet med Kosovo, og jeg spørger ham her, om han reagerede på den ønskede måde, når han var i kamp. Ja, det, det, det synes jeg faktisk. Øh, det er også det, jeg prøvede at, at finde nogle mine gamle papirer, og jeg kan se, at min delingsfører har, har, skrevet, at jeg i flere gamle situationer har, øh, roligt øh, og øh, hvad hedder det, lavet måludpegninger på, på fjendtlige stillinger og sådan nogle ting der. Øh, så, øh, og det er også sådan, jeg husker det. Altså, og sådan husker jeg egentlig, at vi alle sammen var. Altså, der var ikke nogen, der gik i panik eller noget. Det er jo klart, at det var selvfølgelig voldsomt, især de første par gange. Fordi vi var i kampsituationer mange gange, øh, hver vi var i, i, i kammerudstillingen, øh, og den eneste kammerudstilling, der overhovedet var i hele Helmandprinsen, øh, så, øh, så blev vi jo sat ud til meget, både sammen med de danske, andre danske styrker. Vi, vi lå og frem og tilbage mellem Amadillo og øh, Price, øh, og blev brugt af øh, både... Øh, støtte for Bravo og charlie kompanierne men også støtte for øh, de, de engelske styrker, der, der opererede i området. Æ, så vi blev jo sendt virkelig øh, rundt omkring. Vi var der nede på samme tid, altså jeg var på hold 7 i Afghanistan, så det var samme tidspunkt, som den Amadillo-filmen blev optaget. Det var jo charlie kompaniet op i Amadillo, de, øh, de fulgte en, en gruppe soldater fra. Mm. Æ, så så der, der skete rigtig meget der i der i de, de tidlige hold, hvor hvor vi lå ude helt ude i de der forward operating basis, øh, ja, så men, men altså det synes jeg at jeg øh, endnu jeg gjorde, øh, og jeg har ikke nogen sådan ja. dårlige tanker om fangelig af eller min udsendelse sådan i dag. Nej. Hvordan var det og hvis du var nede ved udsendt på samme tid som om filmen blev den blev optaget, hvordan var det at opleve reaktionen på den film for dig? Øh, jeg tror, jeg husker at faktisk, jeg synes, den blev godt modtaget herhjemme. Det var klart, der var nogen, der, der, der blev lidt skræmt af at se, hvad det egentlig var, der foregik, fordi selvom de lille filmen er en, en to... Altså, det er et, det er et halvt års udsendelse, kogt ned til to, mm. til to timers biografformat, så det er jo klart, at den er jo klippet sammen med altså, sådan mange sådan kampscener. Øh, jeg husker mange af de scener i filmen, som om de var lidt længere i virkeligheden. Øh, mm -hmm. Så det var klart, for, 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 mange var det, for det var det voldsomt at se det, men jeg husker det som om, at, hvad hedder det, at, at folk generelt var stolt af, af vores soldater og vores udsendelse, og, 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 og at, vi, at der var nogen, som også der ligesom tur at tage afsted. Så, så egentlig så synes jeg faktisk, det var, det var en ret fed anerkendelse at få, at folk Danmark fik et et bedre indblik i, hvad det vil sige at være udsendt soldat, fordi ellers så var det bare ofte nogle, øh, du ved, nogle små to-tre minutters sekvenser i, i nyhederne. Og det var som regel altid, når, når et, øh, der var faldende soldater, eller, eller der havde været nogle voldsomme kamphandlinger, så var der selvfølgelig noget om det i, i nyhederne, men kun i du ved, i, i, korte, i, i korte sekvenser. Ikke? Ja. Så armadillo-filmen ja, gav sådan et bedre indblik i, hvad det vil sige at være soldat, både det at leve i de der... Øh, små lejre og fops, øh, men også det at være ude i, øh, gå patruljer i Helmandbrunsen og, og være nede i Green Zone og, og også være i kamp med Taliban, ikke? Ja. Så selvom den, den øh, skabte lidt øh, virak, og der var også nogen, der, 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 der klagede over opførelsen på, på de soldater, der var, så synes du egentlig, den gav et meget godt billede af, hvad der var, der foregik dernede? Ja, det synes jeg. Øh, mm. Det synes jeg på mange måder, den, den gør. Den, jeg synes... Dog, altså der er nogle ting i filmen, som jeg synes var sådan lidt, altså, jeg synes, at den, den, den fremstiller lidt, især når man følger øh, Tartekompetiet, at ja, de er meget sådan alene, eller de er meget sådan, der, der er kun dem, når de sådan er ude på patrulje. Hvad hedder det? Vi, vi var jo, vi var jo rigtig mange øh, soldater i området, øh, der kunne støtte hinanden på kryds og tørs. men overordnet set giver det et rigtig godt billede af, hvad det vil sige. Øh, at gå og have de patruljer og, le og leve øh, det liv derinde så ved jeg godt at der i filmen også bliver sagt nogle ting som måske ikke altså altså som måske kunne være det stødende eller upassende for nogen, men, men man skal også huske på at altså altså vi er jo soldater og vi, altså øh, når man har lige været i, i en føling med fjenden så øh, så er det ikke altid lige man man siger eller tænker det mest rationelt bagefter, altså man er sådan rimelig meget op at køre på mm. på, på adrenalin så øh, ja yeah den pumba sige så hvad hedder det øh... ja så jo altså overordnet så synes jeg at det er en, øh, det er en god god skildring øh, af de soldater der er fra for gendarmeringen mand der er med i den. Øh, og jeg synes de er et meget godt billede på hvad det vil sige at være soldat i forsvaret i hvert fald på det tidspunkt hvor jeg, hvor jeg var soldat. Øh, øh, der, der der var det i hvert fald meget på på den måde der. Og øh, hvor mange udsendelser havde du var Afghanistan den sidste eller havde du flere udsendelser? Ja det var den sidste, så altså, havde de... det det var jeg havde sidst. de to udsendelser der. Først Kosovo, mm. og så Afghanistan. Og så kom jeg hjem fra Afghanistan. Så havde jeg egentlig søgt, jeg havde faktisk søgt videre, øh, eller planer om at gøre det. Jeg overvejede nogle forskellige ting. Jeg overvejede lidt, om jeg skulle på, øh, hvad hedder det, socialskole, og så komme over og være HBU, før, øh, for de nærmeste. Øh, jeg havde egentlig en tanke om, at okay, al den erfaring, jeg nu har opbygget, på relativt kort tid, på det tidspunkt havde jeg været i forsvaret i tre år og jeg har allerede på det tidspunkt været udsendt to gange. Først Kosovo, og så Afghanistan, mm. øh, med, med som, som eller til Kosovo, og så med kampvognsdelingen til, til Afghanistan. Så synes jeg, at jeg havde en masse viden omkring, hvad det vil sige, at være soldat, og blevet overkonstabelt på det her tidspunkt, så jeg tænkte, at det kunne være, at jeg skulle være at bruge brug for, og så prøve at tage mig af nogle, nogle nye værnepligtige, og sådan give noget af den videre, men så kom der jo så desværre, der er efteråret, 2010, jeg der kom der nogle spareplaner, der gjorde, at der var en masse hold på så osv., som, som ikke, øh, som måtte sættes på pause. Og det var, det var der, hvor i samme forbindelse, hvor min kammerhåndsæskadron, mm. den blev så også, øh, den, den, blev så desværre nedlagt. Og så, øh, så valgte jeg så, øh, så vælger jeg så at, stoppe i forsvaret og, og sige op, øh, og så egentlig flytte tilbage til, til Aarhus, hvor jeg, hvor jeg, kommer fra. Og så begyndte jeg så at læse på... Hvordan på var, det TV. at, ja, hvordan var det at træffe den beslutning? Jamen, det var lidt... Øh, det var egentlig lidt vedmodigt. Jeg tror, at inderst inde havde jeg nok måske vidst et eller andet sted, at det var ikke fordi, jeg ville være i forsvaret sådan, altså gøre det til min, min levevej, min karriere, hvad øh, hedder øh, hvad havde det, resten af min liv, Øhm, men, men, men jeg synes, det var en fed tid at være der, især der i, min start af min, min 20'er. Jeg skulle huske, jeg, jeg holdt min 23-års fødselsdag. Det, jeg blev 23 år, mens jeg var i Afghanistan. Øhm, og kom hjem lige udvaret efter. Øh, et par måneder senere jeg var jeg hjemme i Danmark, og så du der i... jeg det, var i efteråret. Det var efteråret 9, 2009, der kom de der, de der sparebener. Og så var det så, jeg... så søgte jeg over i stabskompaniet, og var der i en kort periode, og så i, var det i foråret 2010, efter jeg sådan havde gået, haft sådan en halvårs tænkepause, efter at komme hjem fra Afghanistan, mm. der valgte jeg så at, øh, at stoppe helt i forsvaret, og, og opsige min, øh, den der K35-kontrakt, jeg havde. Øh, så jo, det, det var der lidt. Ja. Ja, altså, jeg tror et eller andet sted, så ville jeg da nok gerne have været der et par år mere. Øh, især det der med at komme over, i HBU'en, altså komme tilbage til boen, men som, som gruppefører, øh, underviser, instruktør og alt andet. Øh, den, mm. den, den gad jeg godt at have haft med. Øh, men, men, ja, sådan det var det, så det desværre ikke. Øh, og så på Ej. det her tidspunkt havde jeg også startet Greif Freak op, Up, øh, fordi jeg startede faktisk min virksomhed sammen med Kasper, min, øh, min folkeskolekammerat. Den startede jeg op, øh, mens jeg var hjemme. I den periode, jeg var hjemme, mellem Kosovo og Afghanistan. Det startede jeg virksomheden. Ja. Så, så jeg havde samtidig både den her virksomhed, som var meget, meget lille og, og hobby på det her tidspunkt. Og så kunne jeg ikke rigtig, jeg kunne ikke få den stilling, jeg egentlig gerne men have i forsvaret, og, øh, og hele min familie og min bagland, som kommer og bor omkring Aarhus. Så, og så var det så, at så, så begyndte jeg at trække mere i mig, og så synes jeg, det var mere spændende at komme hjem, og så måske prøve at se, om jeg kunne gør noget mere ved den her virksomhed og så, så havde jeg også et ønske om at måske at, at, at læse videre på, på universitetet i Aarhus, ikke? Så du så du undgik faktisk den her tomhed som rigtig mange føler når de når de stopper deres militærkarriere. karriere. Altså du havde ligesom et et formål i Greifreek som du kunne som du kunne få til at vokse og, og bygge videre på. Ja, det, det, det havde jeg helt klart, øhm, fordi at det, var jo, det var jo spændende, og det var jo et, nyt, øh, et nyt projekt, og vi var i gang med at, at starte virksomheden fra bunden, og vi havde jo lånt relativt mange penge, også i banken, for at starte virksomheden op. Øh, dengang krævede det 125.000 kroner for at, at stifte et andet og øh, det har vi jo så lånt hver, øh, øh, og så fik vi lidt ekstra oveni, så vi, vi startede jo med at låne sammen, Kasper og jeg, 300.000 kroner for at ligesom at, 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 købe. Altså, vi skulle have nogle penge til at købe nogle varer hjem for. Vi kunne gå ind og sælge på, på nettet. Øh, og alle, de, alle mm. producenterne, vi snakkede med, det var fint. Vi kunne sådan få lov at købe og forhandle deres varer. Vi skulle bare lige forudbetale alt til at starte med, fordi de kendte jo os ikke. Der var jo ikke nogen historik. De kunne jo ikke se, at vi var et helt nyopstartet firma. Æh, og så videre, så videre. Så, altså, vi kunne købe alle de varer, vi ville, vi skulle bare få dem. så vi skulle lige sådan låne nogle penge for, for at, for at komme i gang. Æh, var det nemt? Nej, det var overhovedet ikke nemt. Æh, der I, i, starten af, af 20'erne. jeg 21, var vi? 21, 22 år gamle ikke? på det tidspunkt. Æh, og det var i det var i 2008. Vi, øh, vi... Ja, jeg tænker også, det var lige oven i en øh, finanskris finanskrise på, på, på det tidspunkt. Den startede Uh, det, det der Lehman Brothers krak uh, over i New York, det kom lige i den periode, hvor vi sad og skrev vores forretningsplan. For jeg kom hjem fra Kosovo yeah. i februar 2008. Og det var der, hvor at uh, i den periode, der hvor jeg, hvor jeg uh, hver weekend kørte uh, til Aarhus og mødtes med Kasper, og så sad jeg der ved i hans uh, lejlighed inde i Aarhus og, uh, og skrev på, på forretningsplanen og hvad, hvad for nogle produkter skulle vi sælge og hvordan skulle vores hjemmeside se ud og, og hvordan starter man overhovedet firma og sådan at der var altså virkelig mange ting vi skulle sidde og undersøge selv jo øh, fordi det, det jo, mm. vidste vi jo ikke så og da vi så skulle have lånt penge i banken så øh, altså det var stort set umuligt øh, altså også selvom jeg egentlig havde en kontrakt og fik en altså jeg ved ikke en stabel løn men altså jeg altså jeg havde stadigvæk lidt at komme med men øh, mm. men det, det kunne vi overhovedet ikke Det endte med at vi måtte have forældre og sådan noget indover, så at ligesom at, at kautionere for vores lån, hvis det var, altså vi fik lånet til sidst, men, men vi måtte, ja, øh, ja vi måtte ligesom at, vores forældre til at kautionere for det, hvis det, hvis det endte med at gå, gå dårligt, ikke? Hvordan, øh, hvordan oplever du, hvad hedder det, øh, hvordan oplever du det pres? Altså det er jo et helt andet pres i forhold til, da du var soldat, men det her, det er, der er jo ligesom også andre, der sætter sin økonomi på spil, og der er også lidt din økonomi på spil. Hvordan var det? Ja, men jeg tror det er faktisk rimelig stille og roligt. Altså, jeg havde det sådan, okay, vi er startet 20'erne, vi låner 125 eller 150.000 kroner der, og jeg tænkte, okay, selvom det måske går galt, altså, 150.000, det, det, kan man jo godt tjene hjem. Altså, det kan man jo godt, øh, hvad hedder det, øh, ja, det, det er jo en gæld, der er ja, til du, at, du er ikke ruineret for resten Nej, det er man ikke og Jeg vidste Nej. også, at inden længe, der skulle jeg alligevel til Afghanistan. Så og der vidste jeg jo også, at der går der et halvt år, hvor jeg jo nærmest ikke bruger nogen penge. Øh, hvor jeg jo så ville komme hjem med en, med en opsparing, der gerne skulle være større end det. Altså, sådan, at jeg jo i, i princippet havde pengene, altså selv, hvis der skulle gå noget galt, ikke? Øh, så så ja. det tog vi faktisk meget til. Der er vi, sådan meget, meget sådan, vi meget sådan risiko. Jeg tror også, det er noget af den Altså det, det, jeg har lært i forsvaret, det er det der med, altså at det er det der med at bevare roen, fordi at, at de ting, man bliver udsat for i livet, i det sådan det, det civile liv, det er det modstand, man møder i dagligdagen, om det er i, i familien eller i forretningslivet eller i Altså Det er jo ikke, altså det kan jo det kan ikke måle sig med at være i i følge med en fjende eller køre på en meget vejrsidebump eller sådan noget, jo. Øh, mm. Det er altså det er jo meget mere kritisk. Og, øh, og det der med at man møder modstand i dagligdagen, så jeg har, jeg, jeg har sådan en ja, en grundlæggende en meget sådan stor ro omkring problemer og udfordringer i min dagligdag. Altså hvis det gælder sådan noget med økonomi eller med medarbejdere eller leverandører eller folk der ikke overholder aftaler og sådan noget, jeg har sådan en en eller anden idé om okay, vi skal nok finde en løsning. Altså og igen, altså hvor kan jeg lige gå? Og så i der er jo ikke nogen, der kommer til at skyde på os. Øh, det, det har på en eller anden måde, måde sat sig fast. Jeg ved om det er svært at svare på, men er der noget fra, fra din militære uddannelse og karriere, hvor du tænker, det bruger jeg rigtig, rigtig meget i dag, i den måde, jeg arbejder på og driver virksomheden? Jeg tror, der er mange ting, faktisk jeg bruger. også sådan ubevidst. altså den der med mm. øh, den, hele den der korps og den der fællesskabsfølelse det der med, at vi, vi man, man arbejder som et hold. Altså der er jo ikke øh, nogen soldater, der er gode alene. Øh, man er gode sammen som gruppe, øh, som deling, som kompani. Øh, og det er også sådan, jeg tænker meget i, øh, i når, jeg, når jeg driver virksomhed, at altså, ja, vi har små grupper, øh, som, er, som skal arbejde godt sammen i deres teams, men grupperne skal også fungere som, som afdelinger, delinger, eller hvad man nu vil kalde det, ikke? Øh, mm. Og, øh, altså, det er i hvert fald noget, jeg har, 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 taget med, har taget med mig, tror jeg. altså, til at med, at, at og vi skal nok finde løsning på det. Øh, at hele tiden tænke ud af, af boksen, fordi det, det er jo også det, man træner folk til i forsvaret. Øh, soldater, altså, man laver en plan, men så prøver de jo hele tiden at gøre et eller andet for, at at øh, planen ikke holder, at man kommer ud af sin komfortzone. Uh, hvordan, mm. hvordan håndterer vi nu det her problem, vi står i, ikke? Altså, den der med at improvisere og tilpasse og så overvinde situationen. Øh, jeg ved godt, det er sådan lidt amerikansk, at man siger det der rise, adapt, overcome, men man men man bruger den egentlig sådan, jeg tror, der ligger sådan ubevidst i, hovedet på en, det der ja. med, at um, vi, vi skal finde en løsning på det her. Uh, ja. Uanset hvad det er, man står i, fordi, altså, jeg kan bare tænke tilbage på alle de gange i forsvaret, både på øvelser, men også på hvordan uh, grund hvor man, man, man har en anden plan, men planen er jo, er jo kun, hvad uh, det, virker kun indtil, at uh, Ja, det ikke virker mere, fordi der sker et eller andet totalt uforudset. Altså, man kan jo ikke planlægge, ja. hvornår nogen kører på en vejsidbombe, eller hvornår Nej. nogen ryger uh, i føling, eller en eller anden. Det kan man jo ikke planlægge. Man har en formodning om, at, at, at fjenden er der og der, og de er så og så mange, og de har den og den uh, bevægning, og så videre, og de, de, kan, de kan skyde på os fra forskellige stillinger. Men man aner det jo ikke, før man sådan rigtig kommer derud, og man, uh, man ser, om han er der eller ej, og så, så ved man jo aldrig, hvad der sker. Nej, præcis, præcis. Jamen, Christian, jeg siger tusind tak, fordi du er med i Forsvarsfortællinger, lige til at give et kort indblik i, i din historie. Ja, tak fordi du var med. Du har lyttet til udsendet af Danmarks podcast, Forsvarsfortællinger. Podcasten er produceret af Ballorama Bis. Idéer og tekster af Anne-Christina Salkvist. Redigeret og indtalt af mig. Jakob Slot Lindeberg fra Ugly Food Productions. Vil du vide mere om Udsendet Danmark, så kan du gå ind på Danmark.dk Tusind, tusind tak fordi du lyttede med.